Hvad er Tyrion til dig? Tyrion til dig, det er et nyt dansk elektropopband, som er inspireret af 80'ernes synthesizer og den gode popsang i virkeligheden. Blandet med noget mørke og noget desperation og noget intensitet. Hvorfor er vi Tyrion til dig? Det er et godt spørgsmål. Det gør vi, fordi vi synes egentlig, det indkapslede hele sådan projektet og stemningen og det musik, vi lavede. Den der oplevelse af at føle, at det er altså ikke, det er ikke slut endnu. Der må være gemme sig noget mere til os derude. EP'ens sang er nærmest sådan et kærlighedsforløb, der har en begyndelse, en midte og en slutning. Ligesom dreng møder pige, pige møder dreng. Og de bliver glade for hinanden, og det udvikler sig. Og det er faktisk, altså det er jo også det, der ligesom, jeg kan sige, er en af grundpillerne, eller sådan en af grundelementerne i begyndelsen til det her projekt, også vi begge to var kommet ud af lange forhold. Og hvor vi så ligesom, kan man sige, på en eller anden måde psykologisk brugte sådan sange til at bearbejde vores tilstand i vejen. Det er en blanding af en lille craziness og tro til selv i samarbejde. Altså man kan sige, vi er børn af 80'erne og er vokset op med den musik, og det er ligesom det, der har fyldt noget i på alt muligt. Altså alt fra også rigtig mange britiske bands, som man har lyttet til igennem årene. Og vi lytter også til musik, som også findes i dag, eller sådan ny musik, ikke? Vores eget, for eksempel. Ja. Mest. Jamen, når vi spiller live, er der altid tryk på. Det er masser af energi og dans og bevægelse og indlevelse. Vi spiller sådan nogle, blandt andet sådan kollegiefester, hvor vi bare har droppet forbi med vores set og bare spillet helt uventede koncerter, og det har bare udviklet sig som helt massive fester. Altså. Og skal være stille. Hvorfor skal Christoffer bestemme det? Okay, nu må jeg gerne snakke igen. Nu bliver det lidt fast dreams. Hvad var det, vi snakkede om? Vi snakkede om, Christoffer gerne vil med i bandet. Ja. Nå ja. Fedt, mand. Godt. Sige, hvad er